give jer et indblik i en meget unik bil. Faktisk den eneste, der er i Danmark i denne model. Det er denne 760 rustvogn. Født i 1986, bygget i Danmark. En meget unik og fin bil, der stadigvæk står med original lak. Alt originalt. Automatgear. Interne ruller i bagagerummet. Så til at trække kister ud med rullerne i gulvet er der. Gardiner. Det hele er der. Alt er originalt. Selv lakken. Ja, den har et par små lakskader, men den er også 40 år gammel i år. Kunne du tænke dig at se hele gennemgangen af denne bil, så brug linket i beskrivelsen og besøg YouTube-kanalen Volvo Veteran.